I dag på Leadership and Change, hvor vi har Bernd Vogel op som underviser. Det er også starten på stage 3 på MBA'en. Og det er et eller andet sted en fantastisk mulighed, fordi nu begynder alting at være blandet sammen i en større helhed, hvor man begynder at få det holistiske billede af, hvad det MBA'en den kan bidrage med. Personligt, jamen, så er det også min mulighed for i en travl hverdag at få stoppet op og få vurderet, jamen, hvad er det egentlig for en lederstil, jeg har, og hvordan er det, den kan bidrage til, at jeg får større succes i min virksomhed. Nu her den første halve dag, vi har haft med Bernd, har sat nogle tanker i gang, hvor jeg allerede begynder at have nogle af de første stregtegninger på min blog i forhold til ændringer, som jeg vil gøre anderledes. Både i forhold til rent organisatoriske ændringer, men også måden, hvorpå jeg vil være leder. Så igen, ligesom de andre moduler, så er det tid til refleksion, og de her to dage, man tager ud til workshoppen, er virkelig en enestående mulighed for at tage en pause fra en travl hverdag med mange udfordringer, og få stoppet op og så sagt, jamen, er det egentlig den her vej, jeg vil, og hvordan kommer jeg endnu videre?